Til dagens emne. Jo, det giver mig lige anledning til at runde den næste. Jeg plejer altid egentlig at komme med en disclaimer om, at jeg taler hurtigt, og jeg taler kun hurtigere, når jeg bliver begejstret. Går det for stærkt, så råb lige opgør et eller andet signalere, at jeg skal lige ned i gear, så skal jeg nok prøve at håndtere det, fordi det sker, jeg ved det, om sikkerhed. Og en af ting, der gør, at jeg kan nå så mange slides, det er selvfølgelig at tale hurtigt. Det betyder også, at jeg får koldsved, når jeg pludselig kigger ned over min forberedelse i dag, og siger, jeg har kun 26 slides, og jeg ved ikke, hvad der er sket, og jeg håber ikke, det plejer altså at gå. Det plejer at fylde 2 timer, men jeg har virkelig, virkelig angst over at sige, hvad fanden sker der her? Så jeg håber, jeg kan fylde 2 timer ud. Det må vi så se på det hele, men jeg blev overrasket i går, da jeg kiggede, det kan ikke være, der er noget galt. Det må vi så se på hen ad vejen. Okay, det vi skal begynde at kigge på i dag, det er associationsmål. Dem rammer I med stensikker garanti, når vi begynder at læse artikler. Det er nogle af de hyppigste angivelser overhovedet i litteraturen, dem vi rammer i dag. Så helt grundlæggende set, det som epidemiologer gør meget ofte, det er at tage udgangspunkt i en eller anden population. Danskere, hofteopererede, kinesere, unge, gamle, erhvervsarbejdere, ansatte på Aalborg Portland, eller hvad det egentlig nu skulle være. Og så opdeler vi dem i nogen, der er eksponeret, og nogen, der ikke er eksponeret for et eller andet. Aalborg Portland var ikke taget ud i det blå, det var, eller er, så simpelthen hedder Aalborg Portland længere, men i hvert fald i gamle dage, han har sagt, der var det dem, der lavede eternit af, blandt andet i Danmark. Det vil sige, de brugte asbest i produktionen, men det var jo lige til fat i dem. Så der var en eksponering for asbest på den virksomhed. Så skulle vi nu undersøge, hvilket man gjorde dengang, da man begyndte at opdage, at de døde som fluer og lungekræft. Hvorfor de døde som fluer og lungekræft på den virksomhed, jamen så tager man fat i den virksomhed og siger, hvad er eksponeringen der, og lad os tage en tilsvarende virksomhed og sammenligne og finde ud af, at dør de som fluer der? Ja, det gør de. Okay, så er det nok galt. Og det var så også tilfældet deroppe. Så det vi egentlig kigger på, det er sygdomshyppigheden i de to grupper for sig. Nogen, der har en eksponering, nogen, der ikke har, hvor meget dør de, lad os se, hvor meget overlever de, eller hvor meget bliver de raske, hvor meget bliver de syge osv. Når vi så kigger på forskellene, så kan vi køre det relativt eller absolut, og det er vigtigt at holde sig det for øre. Det er også noget af det, som politikerne blandt andet er super, super dygtige til, og altid vælge det rigtige, altså at sige, hey, vi har haft så mange procents reduktion af, hvad ved jeg, kriminalitet eller ansøgninger eller whatever osv., og hvis det bare er, drejer sig om 10 om året, så er det fint, så kan vi gerne tage 200% forbedring, men det er jo ikke noget, der batter i virkeligheden, fordi det er så få. Eller køre den omvendt og siger, hey, vi har fået 20.000 flere i arbejde, ja, det er fint, det er i USA, hvor der er et arbejdsmarked for flere millioner, 20.000 der er narter. Altså, så man kan jo sagtens vælge et eller andet tal, der lyder imponerende, men man skal lige huske at se, hvorfor det er lige det tal, vi vælger. Men det vi egentlig gør med de her værdier, det er at prøve at beskrive en eller anden sammenhæng. Altså, hvordan er de her to ting forbundet? Asbest, eksponeringen og lungekræfthyppigheden, næste til millionen. Det kan vi så gøre ved de her relative mål, hvor vi kigger på forholdet af sygdomshyppigheden blandt de uvirksomheder eksponerede. Vi kan også gøre det i absolutte tal, hvor vi begynder at beregne forskellene. Ikke forholdet, men forskellene. Det runder jeg lidt mere hernede. Men bare hold det for øje, der er de relative mål, og der er de absolutte mål. To markant forskellige ting at kigge på. Så der er en faldgruppe her. Og det skal I lige passe lidt på med. Har jeg oplevet det rigtigt som slides i øvrigt? Nej, okay. Sorry, det er meget lidt, jeg har ændret. Jeg skal nok opleve den efterfølgende, men det er meget lidt. Fedt energiprocenten, ved ikke, om I støtter på osv. Hvis I tager en eller anden madvarer i supermarkedet osv., og fandt man på for år tilbage, at vi vil angive kulhydratenergiprocenten, fedt energiprocenten, protein energiprocenten osv. Lad os nu tage et tankeeksempel og tage et glas vand. Vi kommer én dråbe fedt ned i. Hvad bliver fedtenergiprocenten i det her glas vand? Det bliver 100. Alt den energi, der er i det glas vand, er i den dråbe fedt. Hvor meget energi er der i den dråbe fedt? Stort set ingenting. Men fedtenergiprocenten bliver 100. Bare ved at, hey, det er et relativt tal. Og der er kun fedt, der har energi. Vandet har ikke energi. Så er kun den der 100%. Så bare på med de her procentuelle angivelser, de relative forskelle, det er altid nemt at få det til at lyde vanvittigt. Skræmmende, og det har lige været fremme, og det vender jeg tilbage til om 2 sekunder med p-piller. Okay.
Så har vi nogle associationsmål. Vi har det relative, det kaldes også radioer, som beskriver nogle forskelle mellem hyvidsmål. Det kan for eksempel være en eller anden form for risiko, når vi har nogle syge inden for en eller anden periode, en lukket korte. Det kan være en rate, så er det en hastighed, syge per tidsenhed, det var den incidensrate, vi snakkede om, syge per et eller andet tusind risikoer. En proportion derimod, som vi også lige var inde i, det er en andel, det vil sige det relative, det var et af de spørgsmål, der gik på i dag i kissen, hvad for nogle, der var relative. Så har vi odds, som er det her smertensbarn. Det er altid den, der er så pissesvær at tolke og forstå som sådan. Altså dem af jer, der spiller i alle mulige sammenhænge, kender dem lidt bedre og har et forhold til odds. Odds er 2-1, odds er 35-1, odds er whatever, et eller andet. De fleste andre har et dårligere forhold til odds, men det vender vi tilbage til. Okay, hele udgangspunktet for det, vi snakker om i dag, det var den der tankegang at sige, at vi har nogle eksponerede og nogle ueksponerede. Og så kigger vi på noget sygdom. Det vil sige, ret beset, så har vi enten syg eller rask, død eller levende, eller hvad det nu skal være, eller en outcome. Det vil sige, vi har et outcome, der er positivt og negativt. Noget, der er tilfældet, noget, der ikke er tilfældet. Tiltagende har vi en eksponering, eller også har vi ikke en eksponering. Og når det er tilfældet, vi har de her to ting, jamen, så har vi den klassiske 2x2 tabel. Det er absolut den mest hyppigste anvendelse inden for al forskning. Så fire celler, og så kan vi selvfølgelig bare tage summen i de forskellige retninger, og så den totale antal. Jeg har lavet en fejl her. Det der, det skulle være store N, hvis vi skulle runde den. Store N, hvis vi læste artikler, det er alle, der er med. Det er konventionen for det. Lille N, det er så en anden subpopulation. Det vil sige, i det her tilfælde kunne det være, hvor mange var der eksponeret. Lille N var lige med X. Hvor mange var der ueksponeret. Lille N var lige med Y. Hvor mange kvinder var med, lille ende var lige med et eller andet. Så snart vi under en del, og så er det små bogstaver lille ende. Det store ende, det er alle under et. Så det første begreb, vi skal have fat på i dag, det er heldigvis også det nemmeste, det er den relative risiko. Den relative risiko, det er simpelthen testrisikoen og referencerisikoen. Så vi har en testgruppe, der beregner vi probability 1, og kontrolgruppen probability 0. Og den relative risiko, det er bare P1 over P0. Hvis den er 1, så er der samme risiko i de to populationer. Det vil sige, hvis det nu var et medicament i afprøvet på en eller anden population, så er det ingen effekt. Det vil sige, vi har samme risiko for at få sygdommen i referencegruppen, som i casegruppen. Dem, der fik medicinen, har samme risiko som dem, der ikke fik medicinen. Er en relativ risiko mindre end 1, så er der mindre risiko i testgruppen. Er den større end 1, så er der større risiko i testgruppen. Lad os kigge lidt på den her sovestilling og bunkedød, som var noget af det første, vi rundede i dag her. Det igen, det var en kort undersøgelse, hvor der var 2607 børn, der indgik, og de blev spurgt, det er jo en måned gammel, til hvordan de sov. Så var de fuldt frem til deres 1 års fødselsdag, det vil sige 11 måneder. Og der var 15, der havde bunkedød. Altså det er jo ret lille antal, skal lige mærke til. Der var 2.600 børn, der var trods alt kun 15, der døde i den her population. Men lad os prøve at opdele lige en 2x2 tabel, og det var det, man gjorde dengang. Så sovestillingen, det er ligesom eksponeringen. Den, der lå på maven, det er det, vi regner for at være en potentiel risikofaktor. Den, der lå på ryggen, det var så minus eksponering. Udfaldet her, det var død eller ikke død, altså den, der var vuggedød, og den, der var levende. Og sådan der fordelt. Meget små tal stadigvæk, 9 og 6 i hver gruppe, men der var markant færre i den her gruppe, end der var i den her gruppe, på trods af, at der var flere, der holdt sig ramt af det. Så hvis vi kigger på selve beregningen af tallene, og siger, hvad er den relative risiko, jamen, så er det sådan set en kumuleret incidensproportion i løbet af et år eller 11 måneder. Så hvis vi kigger på den kumulerede incidensproportion med eksponering, så er det 9 ud af de 846, der indgik i den her gruppe. Tilsvarende for dem, der sov på ryggen, var det 6 ud af de 1761 totalt set i den gruppe. Og dividerer de to tal op mod hinanden, så får vi 3,12. Hvad siger det så? Hvad kan vi udtale sig om? Hvad er det, vi kan vide, når vi har det tal i hænderne? Jamen det er, at i den der alder fra 1 til 11 måneder, 1 til 12 måneder var det faktisk, der var vuggedøden 3,12 gange hyppigere hos dem, der sov på maven end på ryggen. Så det er altså hyppigere dødsfald i den gruppe. 3 gange hyppigere faktisk.
Vi kunne også beregne en risikodifference. Det kaldes også absolute risk reduction. Det er noget, det vi gerne vil vide i dag. Der kalder man det ARR. Det er det samme. Så risk difference eller absolute risk rate, risk reduction, det er det samme. Men det vi gør her, det er i stedet for at dividere med hinanden, så trækker vi fra hinanden. Så får vi et eller andet meget, meget lille tal, fordi nu er det ikke divideret, så det er bare ganget op, så vi får 7,2 per 1000. Det er igen det der, så vi får et pænt tal. Så hvordan kan vi fortolke det? Jamen det er at sige, for hver 1000 børn, der sover på maven, så er der 7,2, der dør flere, end hvis de alle sammen sover på ryggen. Så kommer vi til den, jeg snakkede om lige før, med p-piller og blodpropper. Det her det er for nogle år siden, hvor der var fanget også med forbrug og risiko for blodpropper fra Lægemiddelstyrelsen i 2012. Der er intet i det her, der er forkert. Det er godt. Man har en hyppigere risiko for blodpropperdelen, hvis man tager de her præparater. Fire gange større, det lyder rigtig, rigtig slemt. Men lad os prøve at kigge på tallene som sådan. Det handler om, det er, at kvinder uden p-piller, der er der 10 ud af 100.000, svarende til 0,01%, der får en blodprop. Kvinder på p-piller, der er der 40 ud af 100.000. Det er så også 0,04%. Så den relative risiko er fuldstændig korrekt. De to tal, de bliver hinanden. Fire gange større. Men risikodifferencen er 0,03%. Så man kan udlægge det, som man vil. Altså, den er fire gange højere, og det var også, hvad der blev udlagt i pressen. Men der er virkelig også få. Altså, det er jo ikke for at forklare, at der er i det her tilfælde 30 flere kvinder, der har fået en blodprop i benen. Altså, det er jo ikke 30 kvinder flere per 100.000, ganske vist. Vi også lige gange op til den kvindelige befolkning. Jamen, den er 2,5 millioner, det ved jeg faktisk ikke. Det må gå ud fra, den er et eller andet sted deromkring. Men det er noget, der pågår, og det her det er så bare plukket fra december 2017. Hvor den så var frem igen. P-piller giver 20% større risiko på brystkræft. Fuldstændig korrekt. Men lad os prøve at gå lidt ned i artiklen og finde ud af, hvad er det, der er på spil. Jamen 55 kvinder ud af 100.000 mellem 15 og 49 år, som aldrig har brugt kommunal, de vil få brystkræft. 68 ud af 100.000 vil få det, hvis de bruger p-piller. Så igen kan vi gange det sammen og sige, hey, der er 20% større risiko. Ja, men absolut, det er 55 kvinder til 68 kvinder. Så altså, man kan bruge tallene og så videre og komme frem, men igen, det som de som regel vil gøre i medier og alt muligt andet, det er at bruge den, der giver størst bang for money, så det er 20% indiskutabelt. Det der med at sige, at der er 0,03% flere kvinder, der har fået det, og sådan stil, det sælger jeg ikke helt som en aviser. Så, man kan anskue det på forskellige måder. Okay. Det var så den relative risiko. Og så skifter vi til det her smertensbarn, odds. Det er et udtryk for proportioner. Så det er egentlig sandsynlighed for, at noget sker, for sandsynlighed for, at det ikke sker. Man kan også sige P1 over 1 minus P1. En anden måde at udtrykke en andel af proportionen på, vi kunne eksempel tage en klasse og sige, at der er 8 drenge og 16 piger. Lad os prøve at beregne den, nu vil jeg ikke kalde en relativ risiko for at være pige, men i hvert fald en proportion af piger, eller sandsynlighed for at være pige. Jamen den vil jo så være 2/3. Altså der er dobbelt så mange piger, som der er drenge. Så sandsynligheden for, at det er en pige, hvis jeg tager en eller anden tilfældig elev, den er 2/3. Odds for at være en pige derimod, jamen den er så sandsynligheden for at være det, versus sandsynligheden for ikke at være det. Det vil sige piger over ikke piger, eller piger over drenge. Og det vil sige i det her tilfælde, 16 over 8 eller 2. Så odds for at være pige, det er 2/1. Og det er så også det, I kender fra vedemål og alt det andet, og sagt, at hey, hvis det er pisse usandsynligt, så har I en høj odds. Altså, I får pengene 36 igen, hvis så rent faldt det tilfælde, det er et indikator på, at bookmakeren ikke rigtig regner med det, det er sandsynligt. Hvorimod får I den 1,1 gang tilbage, så er det sådan, okay, det her er også blevet rimelig overhængende sandsynligt for, at det sker. Hvorfor dog have det her med? Det vil jeg lige gemme til, at jeg har nogle tal at gennemgå i øvrigt. Så den er nu lige med. Undskyld. Oddsratoen. Det er produktionen af odds mellem to populationer. Så hvis vi har en testgruppe med P1 og en kontrolgruppe med P0, ligesom før, jamen så vil det være P1 over 1 minus P1, altså sandsynligt for at være det, værre sandsynligt for ikke at være det, piger og drenge, hvis vi tog eksempel før. Men det her det er så eksponeringsgruppen, eller testgruppen, versus referencegruppen. Fortolkningen er lidt den samme. Det vi skal passe på med, det er, at vi kan ikke sige, at risikoen er så mange gange større i den ene frem for den anden, for det er en relativ risiko.
vi kan sige, at odds er større eller mindre. Så odds, lige med en, så er der samme odds i to proportioner, odds mindre. Odds rart er mindre end en, så er der mindre odds i testgruppen, og odds større end en, så er der større odds i testgruppen. Men det er det, vi kan sige. Vi kan ikke gå skridtet ved at sidde, der er tre gange så mange, der får det. For det er ikke det, vi ved. Så odds ratio og relativ risiko, det er ikke det samme. Odds ratio, det er, som navnet antyder, en ratio odds. Hvor man en relativ risiko, det er en ratio af sandsynlighed. Lad os prøve at kigge lidt på kunar dødsfald. Nu er det bare tilfældige procentsatser, altså det er som sådan. Og det er procentsatser, det får vi lidt op i min udregning lige to sekunder, men vi vender tilbage til det. Så relativ risiko, altså 60% og 20%, det er sådan set jo allerede sat i forhold til den sociale produktion herude af, så jeg skal ikke til at af det. Så 60-20, det giver relativ risiko på 3. Altså igen, den relativ risiko, det var jo sandsynligheden for, at vi var her i den der celle versus hele befolkningen. Men fordi jeg allerede har lavet relativ, så er det bare procenterne, at de vil. Så den relative risiko, det er 3. Odds ratio derimod, det var sandsynligt for, at det sker, versus sandsynligt for, at det ikke sker. 60 over 20 og 40 over 80. Det er 6. Så to forskellige fortolkninger er nøjagtigt, så at sige, det samme. Lad mig lige... Nej, jeg skal bare tage den. Jeg går lige igen. Der. Jeg tager lige den på den næste, og lige sammenligner, hvorfor det er, at vi laver det her trick. Hvis der er sovestilling og vuggedød, så kan I se, at vi har en relativ risiko. Det var den, vi regnede før på 3,12. Den er tre gange hyppigere dødsfald, hvis vi sover på den ene måde, end på den anden måde. Laver vi tilsvarende odds-ratio, så er det A over C, altså den over den, og den over den. Så vi kigger på det ene udfald, og på det andet udfald, og kigger på, hvor hyppigt det er i forhold til det modsatte tilfælde. 3,15. Så nu har jeg sagt, at det er ikke det samme, men nu er det sgu pludselig det samme. Så hvad er forskellen? Jamen det, det omhandler her, det er, hvorvidt i kontrolgruppen det er et hyppigt udfald eller ej. Så hvis det er et hyppigt udfald i kontrolgruppen, så kommer de to tal til at variere hæftigt fra hinanden. Hvis det er utroligt sjældent, og det var igen heldigvis, vuggedød er utroligt sjældent, det var kun 15 ud af de her næsten 3.000 deltagere, der døde, så kommer de til at ligne hinanden rigtig, rigtig meget. Hvorfor dog ikke bare holde os til en relativ risiko? Hvorfor skal vi ud af alt det her høj? Fordi det her, det er jo ligesom vores casegruppe, og det her det er vores kontrolgruppe. Vi kommer, tror det allerede næste gang, til at kigge på studiedesigns. Der er forskellige studiedesigns, man kan kigge på. Et af dem hedder case-kontrolstudie. Cases og kontroller, jamen der siger næsten selv, der har vi en case, så gør man kontroller. Vi sagde lige før, at virksomheden i Aalborg og på Portland, der havde asbest eksponering. Vi kunne tage en anden virksomhed, der ikke havde asbestdeponering. Hvor mange er der i de her to virksomheder? Det er lidt tilfældigt, og det er op til jer. Vi kan også tage 2, 3, 4, 5 kontrolvirksomheder. Det vil sige, hvor mange der er i den ene gruppe, hvor mange der er i den anden gruppe, det bestemmer I. Og det betyder, at en relativ risiko i den kontekst, den er totalt nonsens. Fordi I sammenligner pludselig med noget, I selv bestemmer, hvor mange der skal være i den ene gruppe og den anden gruppe. Det kan man ikke. Og det er derfor, man holder det til odds-ratio. I den type af designs, der er man nødt til ligesom at sige, fint, vi kigger på Aalborg Portland internt, og ser, hvor mange vi er syge, og hvor mange der ikke er syge. Eller eksponeret, hvor mange der er eksponeret, hvor mange der ikke er eksponeret, og så videre. Så man holder det bare inde i gruppen. Og derfor er man nødt til at bruge odds ratio, på trods af, at det er den der, hvor det er fandme så meget sværere at sige det. Hvis vi kigger lidt på en odds ratio og relativ risiko som sådan, igen ved lav risiko, der er det nogenlunde sammenlignelig med større risiko, så vil odds-ratio være større end den relative risiko. Hvor meget større? Jamen, det afhænger af hyppigheden. Så hvis vi kigger hernede og siger, at den er ufattelig sjælden blandt kontrolgruppen, jamen, så bliver forholdet over odds-ratio og relativ risiko i. Så er det samme. Så det vil sige, at odds-ratio og relativ risiko, de matcher hinanden, de er fuldstændig samme. Men det er jo hyppigere, risikoen er blandt de ueksponerede. Jo mere stiger den her af, hvis den relative risiko i virkeligheden er 4, det er bare et bud. Men lad os antage, at den relative risiko er 4. Hvis vi så går ind ved, nu skal jeg lige tænke mig om cirka her, 0,17-18 stykker, jamen så vil odds-ratioen være dobbelt så stor. Det vil sige, at den er ved 8. Tilsvarende relativ risiko på 3, jamen så vil den være noget større osv. osv. Så igen, den relative risiko og odds-ratio, de vil divergere, og jo større hyppigheden er blandt de udsponerede, jo mere vil de divergere. Odds-ratio vil altid være større end relativ risiko, men de vil divergere.
Med mindre igen, at vi har en faktisk sjældent lidelse som lukkedød. Så vil det være et godt bud på den anden. Og så kan I tillade jer pludselig at sige, hey, odds-ratio var 3,15, men den er ufattelig sjældent. Ergo, risikoen var 3 gange større. Men det er det argument, der skal med. Så I skal passe på, når det er odds-ratio og udtaler om den der hyppighed og gange sammen, så ved det kan I ikke. Så når ikke også, vi har vores kære ven, incidensraten på spil, den kan vi også lade med. Så bliver det bare en incidensrate ratio. Og ratio, det var sammenligninger og relative tal. Så det her, det er bare to incidensrater, vi dividerer op hinanden. Fuldstændig analog til en relativ risiko og til odds-ratioen. Nu er det bare baseret på rater, det vil sige hastigheder, frem for sandsynligheder. Et eksempel taget fra en videnskabelig artikel, hvor vi kigger på non-steroid anti-immune drugs. Og en eller anden form for event. Jeg tror, det her det var hjertetilfælde. Jeg kan ikke huske det. Et eller andet. Det korte og lange er, vi har nogen, der ikke bruger NSAID-præparater, det vil sige ikke bruger den her medicin, og vi har nogen, der bruger den. Der var så mange events i den ene gruppe, så mange events i den anden gruppe. Så meget risikotid i den ene, så meget risikotid i den anden. Risikotiden igen, det er bare, hvor mange personer indgik, og hvor lang tid der sidder i den over. Så kan vi sige, at incidensraten, og vi kan lige gange den op med et eller andet tal, så vi får et pænt tal. Det er igen det klassiske greb, man laver dernede af. Så i den ene gruppe, der er til 3.000 divideret med 230.000, det giver 13. 1.400 over de 125, det giver 11. Og så er det bare spørgsmålet om at sætte de to i forhold til hinanden. Læg lige mærke til, at vi kan sætte det der fuldstændig, som jeg har lyst til. Det vil sige, at jeg kan sætte den der over for den der, så får jeg et tal større end en. Jeg kan også sætte den der over for den der, så får jeg et tal mindre end en. Det er jeg, der bestemmer, ligesom hvad der er referencen som sådan. Og det kommer til at drille lidt i de opgaver, jeg har lavet til i dag. Lige om lidt, hvad fanden sætter vi over og under. Jeg har i svarene til pizzerne i dag taget udgangspunkt i den måde, jeg synes er logisk, men jeg har også skrevet hjælpen, hvis I får et forkert svar og sagt, okay, jeg accepterer det, fordi hey, hvis I flipper den, så er det det her tal, I har regnet ud. Men det vil sige, at vi har en incidensrate ratio på 0,86. Det vil altså med andre ord sige, at dem, der bruger NSAID i forhold til events, får færre events, end dem, der ikke bruger det. Så det beskytter mod, hvad det nu end er, vi kigger på. Og vi kan også kigge på rate differencen, incidensrate differencen, altså bare trække de to tal fra hinanden. Og så får vi 1,76. Så det er igen det relative og det absolutte mål. Så havde vi også en video i dag, hvor vi kiggede lidt på number needed to treat. Og det er egentlig antallet af personer, der skal behandles for at forhindre et dødsfald eller et sygdomstilfælde. Resten, de bliver faktisk behandlet unødigt. Hvis vi kigger lidt på halspulsårerne og siger, patienter, der har stærkt forsnævrede karotider, over 50% forsnævring, det vil sige, de har en kæmpe overforkalkning liggende i deres halspulsåre, de bliver stadig kun opereret, så frem til de allerede har haft en blodprop. Så populært sagt, finder vi en forsnævring, så venter vi til at få en blodprop, og så skal vi nok kurere jer for den næste blodprop. Det er virkelig bagvendt, hvorfor i den hede hulen går vi ikke bare ind og fjerner den med store fede forsnævring, lige fra starten af. Men det gør vi, fordi tallene peger i en ganske anden retning. Så number needed to treat for dem, der viser symptomer, det vil sige dem, der har vist, at de har en skrøbelig overforkalkning, det er 6. Så vi behandler 6 patienter, og vi forhindrer 1 blodprop. Det vil også omvendt sige, at vi behandler 5 patienter, uden overhovedet at få noget for det. De 5 patienter vil aldrig få en blodprop. Hvorimod, hvis vi går til de asymptomatiske, dem der ikke har vist, at de har en skrøbelig blodprop i forvejen, der skal vi behandle 85. Hvis vi for at forhindre én blodprop, så skal vi behandle 85 patienter. Det koster dels nogle penge, men der er altså også en risiko operation i sig selv. Det man egentlig gør, når man går ind og opererer den her, det er, at man åbner op, så tager man en skralder, og så skralder man helt overforkalken ud og hiver den ud. Og det siger næsten sig selv, der er lidt en risiko for, at når man går ind og piller med det her, så skyder man blodprop af sted. Så man skal være rimelig sikker på, at den der operation den bliver givet til nogen, der vil få gavn af den. Man er nogenlunde sikker, når det er symptomatisk, men der er stadig 5 af dem, der altså får en risiko for 3-6% på at få en blodprop, de ikke ville have fået i forvejen. Men på den store bane, der giver det mening, der er faktisk en absolut gevinst ved det her. Hvordan regner man den ud? Jamen det gør man som en over absolut risk reduction. Hvad var den absolut risk reduction? Det var risikodifferencen. Det vil sige 1 over
den relative risiko i eksponeringsgruppen minus den relative risiko i ikke eksponeringsgruppen. Det vil sige A over det samlede antal, C over det samlede antal. De to tal tog vi fra hinanden, og så en reciprok til det. Tog vi soverstillingen fra før, så kan vi sætte tallene ind og sige, at den absolutte risikoreduktion, det var 9 ud af dem, minus 6 ud af dem, det blev omkring 0,0072 eller 7,2 på 1000, som jeg angav lige før. Den reciprokke, det er 138. Så I skal lige forstå number needed to treat. Jeg har lige sagt number needed to treat på 85. Glem det. Vi laver fandme ikke 85 operationer lykkesløst. Men vi er til synligheden helt okay med, at vi får 138 babyer til at sove på en anden sovestilling for at redde en. Men man kan så omvendt sige, altså sove på maven, sove på ryggen, det er lige en bitte intervention. Så er vi helt okay med, at 138 skifter sovestilling, uden at de vil have sket noget som helst med dem. For at redde den ene, fordi hey, det er en meget, meget lille ting, der skal ske, trods alt. Men i virkeligheden står der her, at 138 babyer, det skal skifte lægestilling for at redde et liv. Sammenfattende, så kan man sige, vi har en A2-2-tabel, vi har en eksponering, en ikke-eksponering, vi har nogle, der er syge, nogle, der er raske, det giver de her tal. De små n, lille n i hver gruppe, så har vi nogle proportioner, vi kan beregne, altså den der over den der, og den der over den der, det er P0. Et relativt risiko, det var de to divideret over hinanden. Oddsradioen, det var, skal vi tænke om, A1 over A0, divideret med B1 over B0. Differencen, det var de to, i stedet for at dividere med hinanden, så trækker vi fra hinanden. Og number needed to treat, det var så 1 over den absolutte risikoreduktion, hvis 1 over det der tal. Så det er bare sammenfattende, synes jeg. Og grunden til, at jeg lige tog den med, det er, at vi har en frygtelig masse øvelser. Så der er lige et slide, der I kan gribe fat i, når vi når til dem, om der er det. Hvad kan vi tolke på dem? Jamen, det vigtige at holde styr på her, det er, hvornår vi snakker relativt mål, og hvornår vi snakker absolutte mål. Hvis det er et relativt mål, så er det én, vi kigger efter. Er de her lige store, så bliver tallet jo én. Så hvis det er én, så er der ikke nogen forskel. Ligger om det er en relativ risiko, eller en incidensratio, eller en oddsratio. Men det er husk lige, at skæringslinjen her, den er 1. Det er den, vi kigger efter. Tilsvarende går vi over et absolut del, så er det 0. Er der en forskel, når vi kigger efter 0, så? Det er enten risikodifference eller incidensratdifference. Og grunden til, at jeg lige tager den frem, det er, at når I kigger i artiklerne, så er det lige præcis det, vi går ind og tester på, og måler på, og rapporterer på. Enten 1, hvis det er relativt tal, eller 0, hvis det er differencer. I skal bare lige holde tungen lige i munden og sige, hvad er det, vi søger efter, og hvorfor er det, vi søger efter lige vist det. I kan lige holde en pause frem til den helt, og så er der 3 øvelser tilbage, og jeg håber, I kan fylde tiden ud. Det må vi så se lige om lidt. Men det er ellers det, der ligger på tapetet i dag.